meeting this week. You must have tried to table. Har fange nummer 68 noget i hånden? Tjek det! Så tjek det da! Nej. Siger du? Han har ikke noget. Udmærket. Vi fik det jo bare i vagten, og de var så søde. Tog bare nogle mundfulde. Vil I dele med jer? Hvorfor vil du ej dele med os? Selvfølgelig vil jeg det. I sværger. Så blev en af dem. Ja, den er god med dig. Hvis ikke vagten havde spurgt mig, om du havde noget i hånden, når du skulle spise det hele selv. Aflevere resten! Så du har spist det her selv, eller hvad? Hvad fanden laver du? Jeg gør mig Hedder hun! Du
hurtigere til at svare. Så jeg skjulede dem alle sammen. Er det din skyld? Se jeg får noget desvilleri heroppe!